God eftermiddag. Jeg håber, I har fået fyldt depoterne med det ene og det andet, så I er klar og har spidset ørerne, så vi kan lytte til resten af programmet i dag. Vi vil jo alle sammen gerne kunne se ud i fremtiden. Vil det ikke være meget rart, hvis man sådan lige vidste, hvad der var brug for, for eksempel apps, om 2 år? Vi kunne godt se, når man kigger bagud i tid, så kan man jo tydeligt se, at dem, der har haft ikke bare fingeren på pulsen, men har kunnet se en lille bitte smule frem, også har været dem, der har fået succes. Det lyder lidt banalt, men det er faktisk lidt svært, fordi de fleste tager bare pulsen her nu, og så tænker de, hvad skal der til? Starte din forretning, og 2 år efter er den simpelthen for gammel. Behøver jeg overhovedet at nævne Steve Jobs i den sammenhæng? His soul, rest in peace. Han var jo netop ikonet, der viste, at det der med at skabe et behov i fremtiden, faktisk også er noget af det, vi kan lave forretning på. Han har skabt nu, altså jeg kan ikke leve uden min iPad og min iPhone. Ja, og det er ikke et reklameslag, jeg kan bare ikke leve uden den. Jeg siger det bare ærligt. Og jeg tror, der er rigtig mange, der har det på den måde, men jeg vidste jo ikke, at det behov var der for 5 år siden. Han har altså set et behov, han vidste, jeg ville få på et tidspunkt. Wow. Vi skal til at sætte lidt fokus på det der med fremtid, fordi hvad er det der? Hvad ligger der lige i øjeblikket? Nogle tendenser i forhold til, hvad der skal ske fremover? Vi tager simpelthen et lille kig ind i krystalkuglen gennem vores sponsor, Codan, som er en af vores sponsorer, men en rigtig stor sponsor. Der har vi simpelthen fået æren at kunne lytte til tidligere direktør i Institut for Fremtidsforskning og nuværende direktør i Next Nordic, Axel Olsen. Tag godt imod ham. Tusind tak, og tusind tak for invitationen. Jeg håber, I kan høre mig. Og så vil jeg selvfølgelig også sige tak for Codan, for lejligheden til at komme her og sige nogle få og forhåbentlig velvalgte ord om fremtidens virksomhed og hvad Danmark skal leve af. Og det, jeg vil gøre, er sådan set 2 ting. For det første, sige noget om, hvorfor jeg mener, at den diskussion, der er afgørende i øjeblikket, ikke er gældsniveauer og lignende, men diskussionen om, hvad Danmark skal leve af. Og så vil jeg komme med nogle konkrete, nogle måske lidt overraskende, andre mindre overraskende, bud på, hvad det er, man så kan leve af, og forhåbentlig nogle bud, som hvis I står og savner en idé til at være selvstændige, kan bruge, ikke direkte, men forhåbentlig kan lade jer inspirere af. Jeg skal måske lige starte med at sige nogle ganske få ord omkring mig selv. Man kan sige, at jeg sådan set selv iværksætter i de sidste sådan 14-15 måneder, hvor jeg har startet en lille virksomhed, der hedder Next Nordic. Den har ikke så mange ansatte endnu, den omfatter faktisk kun mig selv, men kommer forhåbentlig til at omfatte flere. Og det er egentlig for at kunne sige noget mere og sige noget mere direkte om, hvad jeg tror, at Danmark skal leve af, hvad virksomheder skal gøre, og hvordan vi skal prøve at skabe vores egen fremtid, fordi der formentlig ikke er så mange andre, der kommer og hjælper os med det. Og jeg vil lige tage det her udgangspunkt om, hvorfor skal vi diskutere det på den her måde, som jeg nu forsøger at lægge op til, og ikke på en anden måde. Og det er ikke for sådan at bidrage til den almindelige depression, den er sådan set udbredt nok, men bare lige for at få det her slået fast en gang for alle. Vi er nu i virkeligheden i det 4. eller 5. år, hvor der ikke sker noget som helst i Danmark. Hvor økonomien ligger flat. I kan se den blå kurve, som viser BNP per indbygger i Danmark. Den har ligget flat eller faldet, så kom en lille smule op igen. Men den har basalt set ligget flat i 4-5 år. Den røde kurve viser, hvordan det i gåseøjne burde gå et land som Danmark, sådan i gennemsnit 1,5% økonomisk vækst om året, eller noget i den stil. Og den grønne kurve, den viser egentlig sådan i gennemsnit, hvordan det er gået. Siden år 2000 har vi kun haft 0,5% økonomisk vækst i Danmark, hvor vi burde have haft 1,5%. Så vi er bagud, vi savner noget vækst, vi savner noget vækst mere, end vi savner noget som helst andet. Og prøv også lige at tænke på en gang, ikke fordi man skal negligere alle
initiativer, der er taget. Men prøv at tænke på, det er altså 4-5 år siden krisen begyndte. Det er 4 år siden, næsten per dato, at Lehman Brothers krakkede. Hvor mange nye initiativer, hvor mange nye eksperimenter er der egentlig gjort i Danmark i den periode? I en periode, hvor man må sige, det er nok den mest oplagte nyere Danmarks historie, at tænke anderledes, at sætte noget nyt i gang, at overveje, om man skal gøre tingene på en helt anden måde. Og det har vi altså ikke rigtig gjort. Det er ikke sådan de sidste 4-5 år, vil jeg selv lade mig at sige, det er ikke vores finest hour, måske snarere tvært imod. Lige for at opdatere, I ved det jo også godt, jamen så er det, der er sket sådan i de seneste 14 dage eller noget af den stil, der er faldt i bruttonationalproduktet i Danmark. Der er et underskud på de offentlige finanser næste år, ifølge finanslovsforslaget, på 36 milliarder kroner mod 75 milliarder kroner i år. World Economic Forum har sagt, at Danmark lider ned af verdensranglisten med hensyn til konkurrenceevne. OECD siger, at der er recession i Europa, og så er der på det allerseneste sket det, at den europæiske centralbank ikke lavede en rentenedsættelse, som man havde formodet, men lavede et opkøbsprogram af sydeuropæiske obligationer. Og jeg vil godt sige, hvis I undlader at skrive det ned rimelig direkte, at jeg mener, at det der underskud på 36 milliarder kroner er latterligt lille. Vi burde have et underskud på 100 milliarder kroner næste år på den danske finanslov. Fordi Danmark er i modsætning til så mange andre lande i en situation, hvor det er en reel mulighed at sætte gang i økonomien. Og jeg siger det også her, fordi jeg synes, og så kan man sige, hvem er jeg, men jeg synes det altså, og så nu har jeg lejlighed til at sige til nogle andre, jeg synes, at vi har som land og som, kan man sige, også borgere i det her land, en lidt forkert opfattelse af, hvad situationen egentlig er, og hvad vores muligheder egentlig er. Jeg skal nok lade være med at tale alt for meget om gæld osv., men jeg bliver lige nødt til at sige det her. Sådan ser det ud med hensyn til bruttogælden i de europæiske lande i EU, eurozonen og Tyskland. Den var i 2010 cirka 80% af BNP. Og det er jo meget. Det er dog ikke så meget, som det er rundt omkring andre steder i verden. Det er ikke så meget som Japan, og det er efterhånden heller ikke så meget, som det er i USA. Men det er meget. Hvis vi så prøver at klikke videre, jamen så kan man se, det billede ændrer sig altså temmelig kraftigt, hvis man kigger på de nordiske lande. Der er bruttogælden cirka det halve af, hvad den er i de europæiske lande, og omkring de sådan 50% af BNP. Så vi er altså også, selv når man sammenligner med det stærke Tyskland, vi er langt fra så forgældet, som tilfældet er der. Og nu kan man sige, at bruttogæld, det er jo sådan et kedeligt begreb, og det er måske heller ikke så sigende et begreb. Det er jo sådan set normalt nettogælden, man ville se på, hvis man skulle vurdere, hvor meget I var værd, eller hvor meget en virksomhed var værd. Og det gør man måske i virkeligheden ikke i Europa, fordi situationen er den, at man har nok tillid til Danmarks opgørelse og Tysklands og andres opgørelse af, hvad deres aktiver er, så man kan beregne nettogælden ud fra bruttogælden, men man har måske i virkeligheden ikke så meget tillid til, hvad sydeuropæiske landes idéer om, hvad hedder det, bruttogæld og nettogæld er. Hvis man ser på nettogælden, så ser det sådan her ud i EU, eurozonen og Tyskland, og faktisk ser sådan her ud i de nordiske lande. Norge har selvfølgelig en kæmpemæssig formue på grund af olien, og Danmark har faktisk slet ikke nogen gæld. Den er i hvert fald meget, meget lille, og derfor kan man sige, at Danmark er i den situation, efter min mening, hvis man skulle sammenligne os med at være en virksomhed eller en person, som har en okay formuesituation, men vi har nogle dårlige indtægter, fordi vi ikke producerer nok, fordi vi ikke er konkurrencedygtige nok og den slags ting. Og derfor skal diskussionen efter min mening ikke længere være det her med gæld og statsfinanser osv., men den skal være, hvad skal vi leve af i fremtiden? Så det er det her, der er spørgsmålet, hvad skal Danmark leve af? Og jeg vil lige sige, at jeg er selvstændig, så jeg har selv tegnet det der logo. Hvis der er nogen af jer, der har brug for et logo, så kan I bare henvende jer. Det er ualmindeligt nydeligt, synes jeg. Så skal vi prøve at svare på det. Så kan man sige, hvad lever vi af i dag?
Vi lever af mange forskellige ting. Vi lever af vindmøller, vi lever af at være kreative, vi lever af termostater, vi lever af, at vi er gode til at sætte spørgsmålstegn ved eksisterende måder at gøre tingene på, osv. osv. Så vi kommer nok også til i fremtiden at leve af mere end én ting. Altså forstået på den her måde, at hvor man i dag måske går rundt og leder efter sådan et eller andet helt præcis svar på, hvad skal vi leve af i fremtiden, kreativitet eller energi eller et eller andet, så tror jeg, man skal være ude efter at finde ud af de 5-10 ting, som bliver afgørende i fremtiden. De 5-10 kodeord, som virksomheder og den danske stat og os alle sammen synes er det afgørende, når vi taler om, hvad skal vi leve af i fremtiden. Og for lige at nærme os det her, jamen så kan man kigge på, hvad er det egentlig, vi er gode til, og hvordan udvikler det sig. Jamen altså, I kan se det her, som også var i medierne for nylig, hvordan er vores placering i World Economic Forum med hensyn til konkurrencedygtighed. Danmark er den røde, og man kan se, det falder nedad. Det falder faktisk nedad fra en 8. plads i sidste år, og så til en 12. plads i år. Og vi er faktisk ved at være helt nede på det norske niveau. Forskellen er bare, at Norge har råd til at have en dårlig konkurrenceevne. Det har vi ikke. Og nu kan man sige, at der er måske også et element af panik i det her. Så slemt er det måske heller ikke. Og man kan da sige, at kineserne, de klarer sig udmærket, selvom de har en, efter den her opgørelse, en noget dårligere konkurrenceevne. Hvor er det så, vi er stærke? Der har jeg lavet en liste over de sådan vigtigste steder, hvor vi er stærke, der hvor vi har en placering som nummer 1, eller 2, eller 3, eller 4, eller 5 i verden. Og jeg tror nok, man kan se det her på Godans hjemmeside eller et eller andet sted, så jeg vil ikke gå det igennem i detaljer. Men altså, prøv lige at tage et blik ned over den her liste. Det er egentlig det, som vi selv vurderer, at vi er i toppen i verden med hensyn til. Og man kan sige, det er mange forskellige ting, men det handler noget om i høj grad sådan det her med fleksibilitet og ordnede forhold. Det er et godt sted, det er et fleksibelt sted, i hvert fald på en lang række områder. Det er let at hyre, og det er let at fyre i Danmark. Om det så er positivt eller ej, det kan man selvfølgelig have forskellige idéer om. Så det, jeg har gjort, det er, at jeg har lavet, ud fra hvad man ellers ser af bud i medierne og mine egne tanker osv., har jeg lavet en liste over, hvad kunne man forestille sig, at vi kunne leve af i fremtiden. Den liste består af de her 12 punkter. Og så har jeg holdt en række foredrag i sådan nogle forskellige erhvervsorganisationer om det, og dem har jeg egentlig bedt stemme om, hvad tror de er det sandsynlige i fremtiden, og hvad tror de er det ønskelige i fremtiden. Og givet dem 3 stemmer hver, og hvad tror de så, at de her 12 muligheder er det sandsynlige og ønskelige i fremtiden. Og resultaterne ser sådan her ud. Her har vi det sandsynlige. Det er meget sjovt, hvis man spørger erhvervslivet, og det her er altså noget, jeg har spurgt om efter sommer, det meste af det, eller faktisk alt sammen, for at være helt præcis, så er nummer 1 med hensyn til det sandsynlige, altså kodeord nummer 1 for, hvad vi skal leve af i fremtiden, det er bæredygtighed, det er sustainability. Nummer 2, innovation. Nummer 3, BRICS, Brasilien, Rusland, Indien, Kina, Sydafrika. Nummer 4, design, osv. osv. Jeg kommer ind på de her top 5 lige om lidt. Hvis vi klikker videre til det ønskelige, så er billedet faktisk en lille smule anderledes. Innovation er det mest ønskelige. Danske virksomhedsledere, sådan fra det etablerede erhvervsliv, de siger, at innovation er det mest ønskelige, at vi satser på det. Og så kommer dem, vi talte om lige før, sustainability, BRICS osv. Jeg vil sige, pointen i forhold til jer som iværksættere, det er, at hvis danske virksomheder, som har skåret ind til benet, også uanset om det var nødvendigt for dem eller ej, skal satse nyt, enten på sustainability, eller på innovation, eller på BRICS, eller på noget af det andet, som er nævnt her, så har de simpelthen ikke de mentale ressourcer til i øjeblikket. Langt de fleste virksomheder har ikke sådan fysisk, altså kontor eller sådan noget, men de har simpelthen ikke det her rum til udvikling. Så hvis jeg var iværksætter i dag, og medmindre jeg fremstillede et eller andet fysisk produkt, så vil jeg sige, at jeg vil tage den her liste,
og så vil jeg finde ud af, hvad kan jeg hjælpe sådan det etablerede danske erhvervsliv med? Kan jeg hjælpe dem med at innovere? Kan jeg hjælpe dem med sustainability? Kan jeg hjælpe dem med talenter, eller hvad der nu kunne være tale om? Det er, tror jeg, dagsordenen, eller i hvert fald nogle af dagsordnerne for de danske virksomheder, og den letteste måde at få aktivitet som en ny iværksætter, det er formentlig at fokusere på nogle af de her områder. Og nu vil jeg lige sådan i de sidste minutter, jeg har tilbage, gå nogle af dem her igennem en lille bitte smule mere detaljeret, og så kan I jo til sidst måske stille et spørgsmål eller to, hvis I har lyst til det. Det er i hvert fald meget velkomne til. Sustainability. Altså, den som det etablerede erhvervsliv siger, det er det mest sandsynlige, som vi kommer til at satse på. Det er det mest sandsynlige, som vi kommer til at leve af i fremtiden. Og der er noget pro og kontra. Der er selvfølgelig den, at vi står enormt stærkt stadigvæk og trods alt i Danmark. Danmark regnes som et af de 2-3 bedste lande i verden til at udvikle cleantech. Stadigvæk, vi er måske på vej ned ad listen. Og man kan have en idé om, det er der i hvert fald mange, der har, at på et eller andet tidspunkt, og også forhåbentlig inden så forfærdeligt længe, så kommer der et stort marked for det her. For cleantech, for sustainable løsninger, for bæredygtige løsninger osv. osv. Problemet er selvfølgelig lige i øjeblikket, at der er simpelthen ikke særlig mange penge i det. Alle de virksomheder, der er satset på at leve af og lave cleantech, ja, de har problemer, eller de har problemer med de satsninger, de har lavet. Altså Vestas er jo et godt eksempel, og på mange måder et trist eksempel. Jeg synes, det er meget værre, at Vestas er i problemer, altså mange andre virksomheder er i problemer. Novozymes, ja, det går godt, men de har problemer med afsætning af de her enzymer, som skal bruges til at lave biobrændsel, fordi den amerikanske lov falder bort, eller måske er faldet bort. Mærsk, som er lidt upåagtig i den her sammenhæng, har lavet kæmpe satsninger inden for miljø. De har, dobbeltskrovede tankskibe, de har en måde, de sejler ind til land på, som sparer olie i forhold til, hvad alle mulige andre virksomheder, eller rederier gør, og de har ikke særlig meget bevågenhed omkring det. Så det problemet i den her situation, det er, at sustainability, det ser ud til at være en oplagt fremtidig kandidat på til, hvad Danmark skal leve af. Det er bare svært at tjene penge på det her og nu. Og så er der måske den bemærkning at gøre, at der er masser af ting, som er lidt upåagtede måske, men hvor vi står enormt stærkt i Danmark, og som man kan forestille sig, at man kan brede yderligere ud i verden. Der er for eksempel, kom jeg til at tænke på, det her i Kalundborg, jeg ved ikke, om I kender det, det er ikke så tit, man kommer til Kalundborg jo, men der er den der Kalundborg-symbiosis, hvor, hvad er det, Statoil og Novozymes og forskellige andre udnytter hinandens affaldsstoffer til at gøre tingene på en meget mere effektiv måde. Så sustainability, hvad er jeres mulighed der? Det er noget, der er interesse i, det er noget, der skal udvikles i, og det er altså det, der på mange måder står allerøverst på agendaen. 2. Innovation. Prøv at se på det her. Jeg ved ikke, om I har læst det, er der sikkert nogen af jer, der har den her bog, der hedder The Innovators DNA af Clayton Christensen, som til trods for navnet er amerikaner, men dog er dansk afstamning, som påpeger, at der er de her 5 bud på, hvad man skal kunne, hvis man skal være god til at innovere. Man skal være god til at associere. Man skal være god til at kunne drage paralleller mellem forskellige verdener og forskellige domæner. Man skal være god til at sætte spørgsmålstegn ved ting. Det er vi jo som danskere fremragende til. Man skal være god til at observere. Man skal kunne se rundt og se, kan man få en idé ud af det. Man skal være god til at netværke. Det kan godt være, at vi ikke sådan fra naturens hånd er god til at netværke, men vi gør det jo sådan set, kan man så sige, til gengæld meget organiseret her i Danmark. Og så for det sidste, så skal man være god til at eksperimentere, altså simpelthen prøve at se, kan vi lave en eller anden model af det her, kan vi prøve at få det til at fungere. Og jeg vil sige, hvis jeg rent personligt, ud over de finansielle problemer osv., vil pege på én ting, som vi næsten alle sammen mangler, som virksomheder, som individer, som stat i Danmark i øjeblikket, så er det viljen til at eksperimentere. Er der nogen, der kan komme på nogle store eksperimenter, som vi har lavet i Danmark de sidste 3-4-5 år? Det synes jeg er enormt svært. Altså viljen til at eksperimentere
og viljen til at sige, at de, der laver et eksperiment, og de, der forsøger noget, de er ikke fiaskoer, selvom det går galt, men de er helte alligevel. Det er Kasi Jesper, det er Don Ø og så videre. Det er dem, der er heltene i det her samfund. Det er ikke Axel Olsen. Det er der nu heller aldrig nogen, der har beskyldt mig for. Og man kan sige, hvad taler for det her at satse på innovation? Ja, det, der blandt andet taler for, det er, at vi er sådan et glimrende beta-land. Vi er et glimrende sted at lancere beta-udgaver af ting og sager, der kommer lige et smule tilbage til. Så er der måske et med, at vi mangler i virkeligheden viden. Vi mangler viden om nogle ting. Vi mangler eksperimenter, som jeg nævnte. Og vi mangler måske yderligere netværk. Vi mangler at kende nogle flere, end vi kender i øjeblikket. Og så vil jeg sige omkring innovation. Det er måske i virkeligheden et område, hvor vi ofte fremhæver os selv, som værende temmelig fremragende. Men hvor det måske i virkeligheden ikke står så forfærdeligt godt til. Det kan godt være, at vi ikke er så innovative, som vi går rundt og bilder os ind. Hvis vi kiggede på Clayton Christensens 5 punkter, er vi særlig gode til at observere? Er vi egentlig særlig interesserede i den verden, der ligger uden for Danmark? Det tror jeg, hvis vi skal være helt ærlige, ikke er tilfældet. Så der kan man altså også godt gøre nogle ting, og der kan man også som iværksætter hjælpe med de etablerede virksomheder med at komme den vej. Så den, der måske er sådan allermest oplagt, allermest indlysende, fordi det i den grad er i gang allerede, fokuseringen på vækstmarkederne uden for Europa. Jeg prøver at lave den her optælling for at se, hvor meget er de egentlig i fokus, de her lande. Inde på Jyllandsposten kan man lave sådan noget. Se, hvor mange gange er landets navn nævnt, og så her i perioden siden finanskrisen. Og hvis I prøver at se på listen, nu skal jeg lige se, om jeg kan pege, jamen, så har vi altså hernede sådan et brikland og et brikland og et brikland, og så det store brikland. Og ellers har vi de traditionelle, som vi kender, USA og Europa, er totalt overeksponeret i medierne. Så bare et lille råd, hold op med at læse de danske og de europæiske og amerikanske medier på nettet. Læs nogen fra Singapore, læs nogen fra Kina, læs nogen fra Sydafrika. Vi mangler også mentalt at omstille os til en situation, hvor Europa betyder meget, meget mindre i verden, end det har gjort hidtil. Det er jo også sådan med bare lille Danmark. Vi betyder mindre og mindre. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der for eksempel har været i Rudkøbing på Langeland, eller måske ligefrem nogen af jer, der kommer derfra. Det er ikke et sted, man hører om så ofte, men jeg nævner det bare, fordi Rudkøbings andel af Danmarks befolkning, den svarer til Danmarks andel af verdens befolkning. Vi er meget, meget lille prik, og det er sådan med sådan et land som Rudkøbing, eller sådan en by som Rudkøbing, at den kommer stort set kun på verdenskortet eller på Danmarkskortet, hvis der foregår et specielt bestialsk mord, og det gør der selvfølgelig så en gang imellem. Jeg har et lille sommerhus nede på Sydsjælland, og det er altid svært ved at forklare folk, hvor det ligger. Men det ligger i nærheden af en by, der hedder Mern, som I formentlig ikke havde hørt om før for et par år siden. Og det er lidt det samme, ikke? Altså Danmark er på vej hen i en situation, hvor vi er et land, der overhovedet ikke spiller nogen som helst rolle i verden, hvis vi ikke passer en lille smule på. Og med hensyn til det her med BRICS. Bare de her 4 traditionelle BRIC-lande, Brasilien, Rusland, Indien, Kina, de er tilsammen over 2,5 milliarder mennesker. Her er vores eksport i 2010 til de lande, den er på ca. 30 milliarder kroner. Og bare til orientering, vores eksport til FN-systemet er lige så stor som vores eksport til Indien. Det er jo ret utroligt, ikke? Indien med over 1 milliard mennesker. Eller vores samlede eksport til BRIC-landene, de 2,5 milliarder mennesker, er på niveau med vores eksport til Holland med 15 millioner eller 16 millioner indbyggere. Eller kun godt en tredjedel af vores eksport til Sverige med 9 millioner indbyggere. Alene på den her front er der jo masser at lave, og det er faktisk kun de aller største virksomheder, der er der. Det er i gang. Der er et meget stort volumen. Vores konkurrenceevne er et eller andet sted bedre end sit rygte, fordi det viser sig jo i virkeligheden, at vi rent faktisk godt er i stand til at eksportere produkter til de her lande. BRICS er ikke umuligt over for de globale kriser, der er i øjeblikket.
så er der også nogle ting, der taler imod, men som helhed er der masser af muligheder her. Og det er også en af dem, som både er sandsynlig og ønskelig. Endelig design, eller ikke endelig, men design, en klassisk dansk specialitet, og man kan sige, den her, som I har nogle af, og nogle af jer har en, der er nyere udgave, den burde jo i virkeligheden hedde en æbletelefon, ikke? Fordi hvis man spurgte nogle af de her danske designere fra 50'erne og 60'erne, om de ville tegne en mobiltelefon, så tror jeg, at det ville komme til at se nogenlunde sådan der ud. Klassisk, clean, i virkeligheden nordisk design. Det er bare ikke os, der har lavet dem, men nogle andre, som vi jo kender. Historien er der i høj grad. Der er en historie i virkeligheden at designe en hel masse produkter, så de bare er lækre at se på, end de andres produkter er. Nu ved jeg ikke, den her jeg klikker med her, hvor den er fremstillet, og den er sådan set også okay. Men kunne dansk design ikke præstere noget bedre inden for det? Og hvor stort er verdensmarkedet ikke for den her ting? Det er bare for at nævne det som eksempel. Den sidste, Flexicurity, den der måske i virkeligheden er allermest oplagt, den her med, at vi har det her med, at det er nemt at hyre og fyre og alt det her. Det er noget med, at vi har et land, hvor vi stadigvæk ligger nummer et i tillid til hinanden. Det er let i virkeligheden, det burde være let at sætte en virksomhed op i Danmark og også lukke den ned igen, hvis det ikke går. Det vil sige, Danmark burde være verdens laboratorium. Der er krævende kunder, de er hurtige til at interessere sig for nye teknologier osv. Så hvis I iværksætter, hvorfor siger I så ikke til nogle udenlandske virksomheder, nogle asiatiske virksomheder, jamen jeg sætter mig ned her i Danmark, og jeg hjælper jer med at få testet og europæiseret og verdensmarkedgjort jeres produkter ved at lancere dem i Danmark, ved at indhente informationer, ved at konkludere på det og melde tilbage til jer. Det er der masser af arbejde i. Jeg mener, at den koreanske elektronikgigant Samsung gør det på den måde, at de satser på at få testet deres produkter, få dem gjort europæiske ved at lancere dem i Danmark. Så hvis jeg lige må få lov til at bakke tilbage en gang til den her, som kommer om et halvt sekund, den her, så tag den her liste, den kan I sikkert hælde på Messens hjemmeside, og så prøv at sige innovation, hvad kan det, hvis der sker en satsning blandt de etablerede virksomheder på det, hvordan kan jeg hjælpe dem, hvordan kan jeg udnytte det, hvordan kan jeg hjælpe dem med sustainability, hvordan kan jeg udnytte det, og så videre, lidt længere ned på listen også. Det der med ny social kontrakt, skal jeg så også lige nævne, det er sådan noget med at kigge på de her, der er svært ved at komme ind på arbejdsmarkedet, måske lave nogle særordninger for det, fokusering på talenter, offentlig-privat samarbejde, osv. Så det var, tror jeg, hvad jeg sådan umiddelbart havde tid til at sige til jer i dag. Jeg ved ikke, om der er mulighed for et spørgsmål eller to, det er der, kan jeg se. Så har jeg i hvert fald mikrofonen her. Er der nogen af jer, der vil indlede spørgerækken? Jeg har faktisk et spørgsmål, hvis jeg må. Axel, du nævnte det der med, altså vi tror jo selv, vi er så fremme i skoene med alt muligt. Det er åbenbart kun hyre og fyre, vi er rigtig gode til. Okay. Men du nævnte det der med, at vi ikke var særlig gode til at eksperimentere. Hvilket jo faktisk lidt sådan spænder ben for os i forhold til så mange andre lande. Har du et bud på, hvorfor vi er sådan? Det er jo nok sådan noget sociologisk holdningsmæssigt, som ikke ligefrem er lige speciale. Det er jo måske, fordi vi er så ens. Vi er jo meget homogene, både økonomisk og på anden måde. Og derfor, den jantelov, som der er i Danmark, og som også er resten af verden på andre måder, den slår måske lidt hårdere her, hvis man forsøger at skille sig ud. Ikke? Og jeg tror altså, det er noget med at sige, at de, også dem, det er gået galt for, Kase, Jesper, eller hvem det nu kan være, altså det er sådan nogen, vi har mere brug for, end nogen, der sidder med et stykke papir. Ja, og når du så nævner Kase, Jesper, som i øvrigt, og det kan vi jo godt lige reklamere for, her er vores lukketaler i morgen, okay. Her på messen, han kommer ja. Her og fortæller sin historie, så får jeg jo ordet tryghed ind i mit hoved. Vi har været igennem det i løbet af formiddagen. Er det fordi, vi er sådan nogle tryghedsnarkomaner i Danmark, tror du? Jamen, jeg tror, vi er rationelle. Og man kan sige, at det, der sker, det er, at
som det har været tidligere, så har risikoen ved at blive selvstændig, ved at være iværksætter, ved at tage en chance, den har været stor, fordi det med at være ansat, der har været stor tryghed, og man har været meget sikker med alle mulige ordninger. Det billede er jo i virkeligheden ved at ændre sig nu. Hvis du har 3-4-5 kunder som selvstændig, så er der jo i virkeligheden meget større sikkerhed, end du har, hvis du er afhængig af, at en direktør eller en bestyrelse mener et eller andet om, om du skal være i virksomheden eller ej. Så det billede ændrer sig, så det er i virkeligheden måske tryghedsnarkomanerne, der sidder her, og de der udenfor, det er så dem, der ikke har gennemskuddet det endnu. Okay, god pointe. Tusind tak for din ord, Axel. Tak. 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 Så kan man måske lige opsummere til et par hovedoverskrifter efter.